Hej alle sammen. I dag vil jeg spille lidt Clash, hvis jeg kan få kameraet til at spille. Nej, godt. Okay. Jeg ved godt, jeg sagde, at jeg ville prøve, hvis jeg har fået opgraderet min mand, men jeg kedede mig lidt, så der skulle komme en video i dag. Okay. Prøv et angreb. Ja. Nej, jeg har glemt den vigtigste ting. Noget af min klan. Det er noget lort. Jeg må lige spørge. For helvede. Kom nu. Giv. Det er bare sørgeligt. Det er så sørgeligt nu. Det er sørgeligt. Yes, jeg fik endelig vand. Men jeg skulle lige nå, så ja, det var okay, men okay. Så kan vi gå ordentligt i gang. Nej. Er der ikke nogen, der har nogen penge? Kom nu. Jeg går stadig efter pengene. Hvad? Jeg fandt jo nogen. Nej. Penge. Nej. Det er så vildt, der ikke er nogen, der har nogen penge. Ikke en lille drop. 90.000. Nej, det er stadig godt nok. Nu kan det ikke være så længe. Kom nu. Nej. Det er stadig noget møg. Nu må jeg finde en. Nej, det ikke siger. Jeg vil tage ham, hvis han havde de penge, selvom han er så svær. Jeg skal lige lukke ham. Kom nu. Nej. Og jeg tager lige en stol at sidde på. Ja! Bare det var omvendt, så ville det være lidt bedre, men nu fik jeg bare en anden. Ja, så ligger min bæk her. Kom nu. Ikke der bare tab. Og jeg er stadig i gang med at opgradere min buskedronning. Sådan. Der ser man til at det kommer til at gå godt. Nej, det går skidt. Kom nu, troldmænd. Ikke dø af motor. Ikke dø. I døde. Nogle af jer. Ja, det er jeg. Jeg otter 100 kroner på at vinde 100%. Kom nu. Nu er jeg til 100 kroner. Nej! Ja! Det er 100 kroner. Det bliver mine. Jeg har været med min far. 100 kroner. Yes.
Godt. Og jeg kan komme i en bedre liga, når jeg har fået mit buskeletårn opgraderet. Og jeg skal opgradere det der. Er nok diamanter? Nej. Nå. Men der har jeg besluttet mig for, at I skal se en anden i dag. Det er bare en anden. Kom nu. Ja. I skal se min... Ham her. Der er en anden. Den var da meget god, synes I ikke? Så skal jeg også se den her. Kom nu. Ja. Hun var også meget god. Ikke dårlig. Nå. Men det var så den video. Men jeg vil lige have, at I skal se en til. Bare den sidste. Han er nemlig også på YouTube. Han har sat Nick 1701. Og han samler på pokaler. Det er heller ikke dumt at samle på pokaler. Men man kan også bare tage rådhuset ud. Det synes jeg er bedre. Men på et tidspunkt så kommer jeg selv til at samle på pokaler. Så kan I have det godt. Jeg håber I har nyt videoen og stadig vil følge mig og se lidt mere fra Clash of Clans. Nå, men husk også at kigge på Zapnik lidt, selvfølgelig mine venner, og Victor Olsen, Rasmus Madsen, Frederik Rasmussen, Lars Pops Lars og Julius Gren Nyman. Og det var så det. Nej, der var en til. For Zapnik, de har også en anden. Den hedder JP. Nå, vi ses.